Hej og velkommen til Test dig selv. Vi sælger DNA hjemmetest direkte til forbrugeren, gennem vores online webshop og gennem butikker. Her er et eksempel på, hvordan vi sælger os ind til glutenallergi, laktoseintolerans og om man skulle rende rundt med seksuelle overført for f.eks. HPV her eller klamydia og gonoré. Men lad os se, hvordan det går til op i laboratoriet. Det her det er så TDS-laboratorium. Det her, vi tager celleprøverne fra DNA-sopsende og får dem over i nogle små rør, som vi kan analysere senere. Det vil være lidt for langt at gå i detaljen, og vi vil helst heller ikke vise det, men det er ret interessant og enormt præcist. Det var spændende ikke. Men det der er vigtigt for os, det er jo i virkeligheden at forstå, at kunden kan sidde i sin sofa med sin smartphone og få indsigt på DNA-niveau. Det er vores forretning. Det gør vi med følgende kompetencer, der normalt ligger på tre galakser i organisationen. Det vil altså salg og marketing, fuldt digitaliseret infrastruktur og så DNA-teknologi. Det er vores kernekompetence. Det vi gør, når vi skal lære, det er, at vi tager fat i vores kunder og lytter til, hvad de siger, og så laver vi et modsvarende DNA-baseret produkt til dem. Det, der også er interessant, det er, at vi ved jo godt, at der er flere typer kunder, som skal have forskellige ting kommunikeret på forskellige måder, men vi gør det på den samme teknologiske platform. Det er ret genialt. Første skaleringsmulighed. Den næste, den er jo i virkeligheden bare det, at vi starter i Danmark, som har en rigtig god velfærdsstat, der betaler for næsten alt. Næsten alle andre steder i verden vil det være billigere at komme ind, fordi der er både brugerbetaling på lægerne, og så er lærerne heller ikke i så høj kurs. Det er det, vi laver forretning på. Til sidst vil jeg gerne understrege, at Test selv arbejder på at gøre samfundsgavn. Og det vil vi gøre ved at reducere sundhedsudgifter og også tab arbejdsfortjeneste, der er, når folk skal til med ting, de i virkeligheden ikke behøver at tage til lægen med. Vi vil også gerne nå dem, der af forskellige årsager, det kan være private, sociale eller på grund af tabuer, ikke bruger sundhedssektoren. Så Test selv, vi vil lave forretning ud af at gøre Danmark et bedre sted.